Så er jeg tilbage. Nu håber vi ikke, at han har et godt hold. Et skraldhold, kom så. Hvorfor sælger han ikke det der hold? Han kan få et meget bedre. Meget bebedt. Eller kommer han på, hvor meget Lallana koster. Det ved jeg ikke, hvor meget han koster. Men det er lige meget. Jeg flækker ham alligevel. Jeg flækker ham. Han kan bare komme ind. Du bliver flækket. Lukaku. Hvis han går ned og scorer nu, så bliver jeg rigtig sur, fordi han ramt overligger. Det var bare dejligt. What? Of the Galaxy! 5! Nej! Nej! Og hvorfor skal det lige være Zaha? Ud af alle skulle det lige være Zaha. Nej! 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 Det er så svært at lave nogle mål med de der hold, mand. Jeg kan stadig nå det. Hvor mindre jeg lavede det der pis. Det er fandme skrald lavet. Det er flot, gutter. Ja, det kan godt være i bronze, men det er stadig dårligt. Og en målmand, der tager det hele. Tag nu. Han skyder i... Kigger lige på en sløb her. Han skyder højre. Nej, han skyder midten. Hvor er han klam. Hvor er han klam. Hvor er han klammer. Nej, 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 mand. Ja, det var vist alt for den her video. Ej, det var fjort. Man. Altså, jeg er nødt til at få nogle opgraderinger på det her hold. Man. Snart ikke, jeg laver bare en opgradering, hvor det scorer. Jeg gør noget, for jeg kommer aldrig videre med det her hold. Ja, til næste video, så kommer der altså 2 opgraderinger. Lige meget der bliver scoret eller ej, fordi så ellers ender det med, at der kommer måske 20 episoder ud, hvor jeg ikke engang scorer som noget som helst mål. Så der kommer 2 opgraderinger i næste episode. Så. Ej, okay. Hvor dårlig har man lige lov til at være, mand. Jeg gider ikke sådan noget værd mere. Jeg er ligeglad, mand. Fuck. Også dig. Jeg flækker hele dit grundvand. Nej. Oh my god. Det var alt for den her video. Ja, jeg wish for dig. Jeg gider ikke det her. 7 minutter. Ja. Men det var alt for den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe. Og så ses vi bare næste gang. Hvor jeg forhåbentlig får nogle opgraderinger. Men jeg tager 2 opgraderinger, fordi at det har jeg ligesom brug for at få mit hold. Så ja, så ses vi bare næste gang. Hej hej.